Det kan være ubehageligt at gå til tandlægen, men ikke nok med det. Regningen bagefter kan også være ubehageligt stor. Og vi er vant til selv at betale hos tandlægen, men nu tilbyder et nyt forsikringsselskab at forsikre danskernes tænder. Det er første gang herhjemme, man kan få sådan en forsikring, og jeg skal lige advare mod ubehagelig lyd i indslaget, der kommer her. Så jeg går bare igennem det her, ikke også? Ja. Kim Kallundan er ved at gøre klar til mange danskers værste mareridt. En lang og grundig tandundersøgelse. Han skal undersøges, fordi han gerne vil have en tandforsikring. Jeg vil gerne have en, der senere hen kunne gå ind og hjælpe mig med at dække mine tandlægeregninger, for det har sådan set været min største bekymring. Undersøgelsen er obligatorisk. Jeg synes jo, at dit tandkød er lidt rødt. Ja. Hvis man vil i hus hos Danmarks nyeste forsikringsselskab, Dansk Tandforsikring. Her kan Kim Kallundan for 129 kroner om måneden få forsikret sine tænder med 80% af tandlægeregningen. 2. 4. 8 minus mangler, 8 plus mangler, 5 plus kajs. Og det vil han gerne betale, også selvom han måske ikke umiddelbart har brug for forsikringen. Ja, så hvis man skal se lidt kynisk på det, så er det vel egentlig ikke nødvendigt. Holdningen er en lidt anden. Hos det selskab, som nu tilbyder den første egentlige tandforsikring i Danmark. Der er behov for en tandforsikring, fordi at det er rigtig dyrt at vedligeholde sine tænder gennem et helt liv. De danske tænder er generelt i god stand, og en ny stor undersøgelse viser, at 8 ud af 10 danskere har et, i fagsprog, funktionsdygtigt naturligt tandsæt med mere end 20 tænder i munden. Derfor er Tandlægeforeningen skeptisk. For at man kan komme ind i forsikringen, så skal man jo have orden på sine tænder. Det vil sige, at de patienter, som har størst behov for at få lavet deres tænder, de kan ikke umiddelbart blive omfattet af forsikringen. Dansk Tandforsikring vil kun optage raske kunder. Det er derfor Kim Kallundan er til undersøgelse. Men når først han har tegnet forsikringen, kan han få dækket al den behandling, han har brug for. Der er ingen grund til, at man ikke også skulle kunne have en forsikring på sine tænder, når man nu har det på alt muligt andet i livet. Men kan der ikke være noget om, at det i virkeligheden kun er de gode kunder, I leder efter, altså dem, der har sunde tænder? Nej, vi har lige antaget en, som havde 2 4-ledede broer og 1 3-ledet bro. Den nu tandrensede Kim Kallundan mener, at det er fair nok, at forsikringen kun vil optage kunder, der ikke har brug for umiddelbar behandling. De er jo interesseret i at tjene penge, ikke? Og det er jo et selskab, så jeg kan godt forstå, hvis de afviser mig. Altså, det er da helt okay. Det vil jeg da ikke være den af på, men altså, jeg synes, det var ærgerligt i hvert fald. Tak for kampen! Det vil jeg smadret gerne have en tandforsikring i hvert fald. Men den bedste forsikring mod huller er dog stadig tandbørste og tandtråd. Og på vores hjemmeside har vi lagt en videoguide med en række gode råd til god tandpleje. Adressen som altid er nyhederne TV2.dk.